herhen til Vindingkirken, og det vil jeg fortælle lidt om. Vindingkirken har et skib og et kor, som I kan se heroppe. Men den typiske kirke under middelalderen, den har både skib og kor, og så apsis for enden. Og man kan sådan sige, for at lige få lidt baggrundsviden om middelalderen, så til forskel fra i dag, så kirken den havde alt at sige, og der var også forskel på mænd og kvinders rolle i samfundet, og det var sådan et hierarki i samfundet, fordi mænd de havde mere magt i samfundet. Men indgangen så også specielt i forhold til... Ja, indgangen, hovedindgangen i kirken, den indikerer, at altså man kommer herudefra, hvor altså dengang der var der ikke noget, hvad hedder det, sådan kirkegård og sådan noget rundt omkring. Den hovedindgang indikerer, at man kommer fra det ufrelste sådan udefra, og så kommer man ind i kirken, hvor man så bliver frelst af præsten og det her, som altså Gud og kirken, det havde simpelthen alt at sige jo. Og altså alle hele befolkningen under middelalderen, de skulle leve ydmygt i forhold til Gud, og de skulle bruge tid på at bede, ligesom mange mennesker også gør i dag. Og ja, så det sidste der, så var, at kirken bliver så bindeledet fra mennesket, og så helt op til Gud. Så altså når man går ind i kirken, så føler man, at man er tæt på Gud. Og i den her kirke, der kan man også sige, at det er sådan, at vi ser på musikken derovre, det er sådan blå af bølgerne, og så har vi det grønne, som sådan er måske håb og livet, sådan jorden. Og så har vi så i koret, det er så orange, og det er så solen op. Når man går ind i kirken, så går man så nærmest rundt. Så det er det her billede. Og ja, ellers så under middelalderen, så kunne Bibelen, det kunne nærmest forklare alt. Og ellers så, så havde kirken bare alt at sige.